Det skal lige sige, den her video, den er ikke lavet for at blære mig eller noget som helst, det er bare for sjov skyld. Hej så alle sammen, velkommen til den her video på min YouTube-kanal. Jeg håber, at I alle sammen har haft en rigtig god jul og et godt nytår. Når den her video kommer op, så er det nok blevet været nytår. I den her video, der har jeg efter lidt efterspørgsel fra nogen, jeg kender, lavet et julegave-haul. Hvis der er en anderledes over den her video, så er det fordi, at jeg har fået min mikrofon op, fordi jeg tænker, at der kommer lidt bedre lyd end kameras mikrofon, så jeg prøver det her. Derudover, så er der også sket noget ret nyt på min YouTube-ting. Jeg har nemlig fået lavet en gaming-kanal. Den hedder Jakob Birkelund Gaming. Der er et link nede i beskrivelsen til den. Tjek den ud, det kunne være mega fedt, hvis der kom nogle flere derind. Jeg går efter at lave videoer derinde en gang om ugen. Gerne hver søndag. Og så min normale kanal hver lørdag. Mega fedt, hvis I vil hoppe ind og tjekke den ud. Ellers så lad os bare fortsætte med den her video. Som sagt, så skal jeg vise mine ting. Jeg har fået julegave. Jeg har fået nogle gode ting, synes jeg selv. Så lad os bare springe ud i det. Ja. Den første ting, jeg gerne vil vise jer, som jeg har fået, det er sådan en her controller. Jeg har fået en controller. Den har jeg faktisk fået. To af den anden ligger lige her. Sådan to har jeg fået i guld. Hvor autofokus handler den her? En ret fed controller, hvis du spørger mig. Grunden til, at jeg fik den her, det var fordi, at mine andre, de var gået i stykker. Så jeg skulle lige have en ny, så den fik jeg. Derudover, så fik jeg også en trøje her. Det her, det er en Woodwood-trøje. En langarm trøje. Det er ikke en sweater, det er bare en normal, lidt tynd trøje. Lidt ligesom den her. Bare lidt mere flot. Jeg ved ikke, hvorfor jeg den her på. Jeg synes hele tiden, jeg har den her på min video, og jeg forstår ikke, hvorfor kan jeg ikke skifte tøj nogle gange. Men den her trøje, det er som sagt en Woodwood. Den er sort foran med noget hvid skrift, og så om bagpå, så er der et flot mønster. Og den ser så sådan her ud. Det næste ting, jeg har fået, det er et Eleganten gavekort. Hov, den faldt ud der. Man kan altid bruge noget fra Eleganten, især når man er en dreng, og man er til sådan noget teknik og computer og sådan noget. Så er det den næste ting. Den næste ting, jeg har fået, det er et brætspil. Okay, det er faktisk ret grineren. Det er ikke så tit, man får et brætspil, men jeg synes, der er nogle gange, så er det bare sådan nogle brætspil, er rimelig sjovt på. Det her spil, det er sådan et, det er faktisk rimelig sjovt at spille, ligesom med familien. Er nogen af jer, der kender den der landeleg? Hver gang, at vi var ude at rejse i min familie, så skulle vi altid det der med, så der skal man sige et land, og så skal næste sige et land, og videre videre, indtil der er en tilbage, og de andre ikke kan finde på flere lande, og så vinder man. Det er lidt det samme med det her, bare med nogle forskellige ting, for eksempel fodboldspillere, drinks og sådan noget. Og by the way, det hedder send aben videre, hvis der er nogen af jer, der kunne tænke, at det er nok ikke, fordi... Ja. Det næste ting, jeg har fået, det er et headset, fordi jeg har før haft, eller jeg har stadigvæk det her headset. Et hvidt Turtle Beach headset, som jeg skal se på min gaming-kanal, men den her... Det er et Logitech G Pro X. Det skal dog byttes, fordi det ikke er ledningsfri, og jeg skal have et ledningsfri headset, eller wireless. Så jeg skal have præcis det her, men så skal det bare have det ledningsfri. Så det skal jeg have byttet, og så skal jeg have købt et ledningsfri sted for. Men det er mega fedt. Jeg har allerede prøvet det af, og det er ret fedt, synes jeg selv, hvis jeg selv skulle sige det. Lad os komme videre til næste ting. Åh, det var... Det var ikke meningen, jeg troede. Jeg havde bare tænkt, at det skulle være lidt sej, bare lige kaste nummer, så kunne jeg gribe den, men det kunne jeg ikke, ja. Den sidste ting, jeg har fået, det er noget. Det er nok den ting, jeg er mest glad for, tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Der er så mange ting, jeg er glad for. Men den sidste ting her, det er et webcam. Jeg har nemlig fået et Logitech webcam. Det er et Logitech C922 webcam. Det kan filme i 1080 pixels. Det maksimum på YouTube. Mega fedt. Hvis I ser mine gamevideoer, så er det også det, jeg filmer med der. Og jeg er mega glad for det. I får nogle videoer af det her, hvor jeg lige filmer det lidt. Og så kan jeg også lige hurtigt se, hvordan det ser ud fra mit webcam. Fordi hvis vi lige hurtigt går sådan her, så kan I faktisk se mig fra det andet. Det ser lidt mærkeligt med mikrofonen, men det er fordi, jeg har lavet den til det herover. Så når jeg kommer herover, så ser det lidt anderledes ud. Men jeg håber, I klarer det. Det her er det så mit kamera. Jeg har ikke lige fået sat det op, som det skal være lige nu, fordi jeg filmer ikke en video lige nu til det. Ellers så plejer jeg at sætte det op med sådan noget filtre og sådan noget, og lidt hurtigere FPS end det her. Men det er sådan set sådan, det ser ud. Så lad os bare lige springe tilbage i videoen. Så tilbage. Det her, det var alle de ting, som jeg havde for jer. Jeg håber, I kunne lide den her video. Den her lille video. Som sagt, gå ned og tjek min nye gaming-kanal ud. Det vil være mega fedt. Det er min tidligere second-kanal, som jeg har lavet om. Jeg har allerede lagt en video ud, hvor jeg spiller noget Fortnite. Rimelig grineren, synes jeg selv. Der kommer en ny video ud på søndag, hvor jeg spiller noget andet sjovt. Så hæng med derude, og glædelig jul og godt nytår. Jeg håber I hvert fald havde en god jul og godt nytår. Ellers så ses vi i næste video. Glæder til den. Den bliver ret grineren, synes jeg selv. Jeg tror, jeg er den eneste i verden, der synes, mine videoer er sjove. Ej, joke. Min mor kan også godt lide dem. Men der er ikke så meget at sige andet end, vi ses i næste video. Bye, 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 bye.
Jeg tror, min stol knækkede der. Der er faktisk også en ret fed feature ved den her mikrofon, som jeg lige her vil sige til sidst. Jeg har indstillet den, så at lige nu der kan jeg godt høre mig ret godt. Men hvis jeg går herhen, så kan jeg næsten ikke høre mig. Jeg prøver lige at gøre det. Jeg kan egentlig godt høre mig nu. Jeg ved faktisk ikke sådan rigtigt, om I kan høre mig. Jeg prøver i hvert fald at tale så godt jeg kan, men jeg ved ikke rigtigt, om I kan høre mig. Jeg tror, det bliver ret akavet, hvis I sagtens skulle høre mig. Så står bare, at man ligner en idiot, men det var vant til.